Vi har om islam og kristendom. I dag i verden er der mere end 1 milliard muslimer, og af kristne er der 2,4 milliarder. Den muslimske trosbekendelse er, at man skal vaske sig ren og tage nyvasket tøj på. Så skal du sige Ashhadu Allah ilaha illallah 3 gange. Som betyder, jeg bevidner, at der ikke findes andre guder end Allah alene. Han har ingen partner, og jeg bevidner, at Muhammed er hans slave og budbringer. Den kristne trosbekendelse er i faderens og søndens og helligåndens navn. Guder. I islam hedder guden Allah, og i kristendom hedder guden Gud. I det islamske trossamfund skal du vaske dig ren og tage nyvasket tøj på, inden du skal i kirke. Derefter skal du sige Ashhadu Allah ilaha illallah. I det kristne trossamfund skal du blive døbt i folkekirken og anerkende din tro på Gud. Om bøn i islam er, at man skal bede 5 gange om dagen, hvor man vender mod Mekka på sit tæppe. Regler om bøn i kristendom. Man skal altid sige amen efter en bøn, og man skal sige fader vor, når man er i kirke. 5 søjler. Shahada, man skal fremsige trosbekendelsen. Salah, de daglige 5 bønner. Zakat, en gave eller en afgift til de fattige. Swam, den årlige festmåned. Hajj, det pilgrimsrejsen til Mekka. I islam hedder det Koran, og i kristendom hedder det Bibelen. I islam hedder det en moské, og i kristendom hedder det en kirke. I islam skabte Allah jorden og mennesket. I kristendom var det Gud, der skabte jorden og mennesket. I islam har man ramadanen, og i kristendom har man julen.